Når man hører fra andre sygeplejersker, så er det jo meget det her med, at man vil noget for andre mennesker. Man vil det bedste, man vil hjælpe der, hvor man kan. Det er rart at være på et studie, som giver mening i det helt store billede, at man får lov til i sit arbejde at være noget for andre mennesker. Jeg bliver enormt drevet af, at det der med, at tingene går stærkt, og jeg kan godt lide at befinde mig i et presset arbejdsmiljø. Men jeg er stadig i gang med igen at finde ud af, hvor jeg ligger henne, og finde ud af, hvad jeg gider til som menneske. Man oplever nogle ting, som kan påvirke en. Jeg er jo på det her studie, fordi jeg synes, der er så mange muligheder. Jeg kan vælge at læse videre på en kandidat, ende med at undervise. Jeg kan være på et sengeafsnit. Jeg kan rejse med det. Jeg tror, mine ambitioner er at prøve så meget som muligt, og så forhåbentlig et eller andet sted ende på den rigtige hylde. Vi står lige pt. I skolens simulationscenter. Det er fedt at komme herned og prøve at få en fornemmelse af, hvordan det kan foregå i virkeligheden. Der står jeg her med Mette, som har fået vores old age suit på. Vi kan jo godt have mega travlt på en afdeling, og vil gerne have, at Grete hun skal hurtigt op og i gang, men det kan hun faktisk ikke. Så det giver os jo en naturlig forståelse af, at vi skal altså lige give Grete den tid, hun har behov for, fordi det i sidste ende er det bedste for hende jo. Man skal have lyst til at være noget over for andre mennesker. Det er jo vores kodex at være omsorgsfuld og være nærværende. Der er altid brug for sygeplejersker. På trods af alt mulig sundhedsteknologi, så er det altid unikt at møde et menneske. Vi skal ud og være i en verden, hvor det går stærkt og hvor der er menneskeliv på spil. Det er jo et kæmpe, kæmpe ansvar. Der er jo altid noget på spil, og man giver altid lidt af sig selv. På trods af det ansvar, giver det også mig noget, fordi jeg ved, at jeg har gjort noget godt for mit medmenneske. Og det er ret fantastisk at kunne sige, at et studie kan give det, at vi rent faktisk rykker os og ender ud med at blive den sygeplejerske og det menneske, vi så ender ud med at være til sidst, når vi er færdige med uddannelsen.